geschmeißt. Waffner Sohn. Hey Leute. Oh, hey Leute. Hvad laver de på min grund? Jeg bliver bare ved at lede efter noget staldarbejde. Staldarbejde, siger de. Leder de efter noget staldarbejde? Ja, det tror jeg gør det. Det gør jeg da. Nå, jamen staldarbejde, det kunne du godt tænke, det var. Ja, noget staldarbejde. Noget staldarbejde. Åh, ja. Jamen, har du det så? Stald, altså arbejde i en stald, siger de. Ja, sådan nogle glade kæl som mig, jeg kunne... Sådan noget staldarbejde, det var? Ja, noget staldarbejde, det jeg har noget staldarbejde. Ja, det kunne da rigtig godt tænke mig. Sådan staldarbejde der. Stald? Jamen, hvad er dit navn, nu jeg spørger min gode bondemand? Jeg hedder Simon. Er det Simon også der? Det er mit navn der også. Simon Staldknægt. Nej, vi hedder jo det samme. Ej, hvor pudsigt. Ej. Ej, det må da være min heldige dag. Jamen, har du noget staldarbejde til mig så? Nu lader jeg mærke til, at det ikke... God, hvor mange staldarbejde der er det. Staldarbejde der? Ja, staldarbejde. Jeg tror, jeg har noget staldarbejde. Staldarbejde? Noget staldarbejde lige herovre. Okay. Jamen, det må vi da hellere tjekke ud, så. Ja. Staldarbejde.